Jeg skulle bare have tjekket, det hedder det urologisk afdeling, hvem der tjekker sådan noget, tror jeg. Ude på Frederiksberg, meget, meget tjekkede du urologisk afdeling, eller tjekkede de dig? De tjekkede mig, kommer der ud. Og ens tissemand, den er i forvejen ikke så stor, men den er meget mindre, når man så ligger der. Karl, Anders, det har du sagt før, og det er simpelthen ikke rigtigt. Jeg har været, ja, det er også lige meget. Du forstår, hvad jeg mener. Jeg har været falkreder på dig. Ja, men den ligger... det var i den kælder der. Det skal vi ikke snakke om nu. Men så er det, de står med den her lille hudlunds, ikke? Ja. Og så er... Ja, så sker der nu det, at vi fører simpelthen... Vi smører lige lidt beroligende væske. Eller... Tryllecreme på hovedet. Jeg skal lige rundt om åbningen. Ja, der kom tryllekræm. Så er der tryllekræm på tidsmanden. Egentlig meget rart, faktisk. Ja, ja. Men det lige står på. Men det, du ved, hvad der skal ske om et øjeblik. Hvad skal der ske? Det er, at de fører det her lille kamera op i tidsmanden. Gennem urinrøret. Og så... Og ser man rejsen? Jeg har lukket øjnene, og så lå jeg... Jeg har aldrig haft så hvide knoger i mit liv, tror jeg. Og bare tog fat. Altså, og det gjorde sol. Som at de giver op. Fordi det, der sker, når hjernen lige har ført røret lidt op igennem tidsmanden, så er det, når blæren... Gud, så får du en enorm erektion. Nej.